Ja, I læste titlen rigtigt. Jeg har lige rundet 100 millioner subscribers her på YouTube-kanalen. Og det er tusind tak for al den support, I er kommet med. Og tusind tak, fordi at og nu ved I også meget mere om mig og Gumles forhold. Så mig og Gumle, vi har også virkelig et godt forhold til hinanden. Men ja, vi må da hellere hurtigt overhale Gumle i subs. Og jeg har fået min YouTube playbutton 100 millioner subs. Ej, den er flot. Hallo, skat. Hallo, så vlogger. Yes, jeg filmer. Hallo. Gumlen har nemlig over 300 millioner. Min kæreste Gumle, jeg har mindst. Men tusind tak for 100 millioner. Det er så gør mig virkelig glad på 9 dage, siden jeg startede min YouTube-kanal. Og ja, så har min playbutton, den kan jeg godt bruge. Okay, Sønderborg. Men ja, vi ses alle sammen. Kan have en god weekend.